Det er en historie, der vil ændre jeres verdenssyn. Det startede med en helt normal pige, som valgte at gå en tur. Eller rettelse. Løbe en tur. Hun brækkede benet. Og hun brækkede også det andet ben. Au! Vil du gerne have din ben tilbage? Så må du gøre noget for mig. Se nu her. Jeg bliver til en super med de her ting. Og min hundtrumpa skal nok sørge for, at du bliver til en. Hun holder op med dig. Hvem er du? En gammel mand. Jeg kan ikke komme ind til Zacharias for Luca, fordi der er en stor sten i vejen. Det er så sørgeligt. Ja. Luca, jeg kommer aldrig til at se Sebastian. Der er en kæmpe sten i vejen. Der er en kæmpe sten. Okay. Jeg skal nok hjælpe dig. Mander! Du fjerner stenen! Jeg er rigtig glad nu! Fuck, Bumble Girl! Hvad skulle vi have gjort uden dig? Det var så let. Bumble hjalp mange mennesker. Bumble gjorde en stor forskel. Men det var kun små opgaver i forhold til, hvad der ventede hende i fremtiden. Så My baby don't care for shows. My baby don't care for clothes. My baby just cares for me.
Frederikshavn. Man kunne få mennesker på sådan en pizza! Og så lad os... Zombierne var overalt. Selv i Bombergirls eget hus. Hvad skulle hun gøre? Åh nej, kig bag dig! Brug dine kræfter! Alle zombierne var nu væk. Bombergirl, hun klarede det. Hun vandt. Bombergirl. Hvad hedder du nu? Og så kaster vi rigtig hårdt. Og jeg ved lige præcis hvornår en dag den er god. Vi kommer ind og ser på sjove dyr. Jeg kan se, hun synes jeg er en tyr. Bliver malet som en farlig bjørn. Ser det for mig hus og bil og børn. Du tager min hånd og beder mig komme med. Viser vej til et hemmeligt sted. Lugter lidt, men vi slår os ned. Så nu er vi her. Og jeg er på kroppen chimpanser. Og jeg og pingvinerne danser. Og jeg hele jordkloden standser. Og jeg så drømmer jeg. Vi skal elske hele natten. Der er mig og abekatten. For de kigger bare lad dem. og så ved jeg at du er min skat i nat. Hvem er den, der altid redder børn? Hvem er dem, der altid redder dem, som der dør? Det er superheltinden Solveig, superheltinden. Hun redder alle dem, hun kender, og dem, hun ikke kender. Yeah! Og dræber hun! Au! Lukas! Hvem er du?